Jeg har taget et stykke skovfyr her, som skal bruges til trænagler i Gislingebåden. Vi har fundet et stykke fyrtræ, lavet som fedtved, altså hvor træet er beskadiget for at øge indholdet af harpiks i træet. Det er ret langsomt vokset, og derfor egner det sig fint til trænagler. De fleste trænagler i Gislingebåden er i fyr. Der er også nogle i pil. Vi laver det i sælgepil, nogle af de øvrige navler. Men de lidt større navler her, som er 20 mm i stilken på navlen, dem laver vi primært i fyr. Og I kan se her, hvordan jeg kløver dem. Først i en halv, som jeg allerede har gjort, og så i en kvart. Som I kan se, en af fordelene ved at kløve, det er, at de brudflader, der her, de bryder ikke fiberne i træet. Det vil sige, at fiberforløbet er intakt. Og derfor får man stærkere navle, hvis man har skåret dem og vil have brudt nogle af fiberne. Nu har jeg kløvet mit kvarte stykke ud i nogle stykker. Den midterste her, den bruger jeg ikke til noget. De første vækstår er sådan lidt løse, man kalder det også for ungdomsved, og det egner sig ikke så godt til en navle. Og derud er måden, som træ udvider sig på under optørring og opfugtning, gør, at der bliver vældig meget bevægelse i den her navle, og derfor er den ikke så god. Så den smider vi derned, og den ryger ud til brænde. Men et stykke som det her, er rigtig fint til trænavle. Den skal bare lige lidt ned i dimension. Så jeg kløver den endnu en gang. Laver hovedet her sådan rimelig kvadratisk. I kan se årene her. De er vældig intakte. Det er et rent stykke træ. Der er ikke nogen knaster i. Så det er nemt at arbejde videre med. Og det er det her, jeg vil lave min trænavle af. Jeg har lavet en lille skabelon af min trænavle. I kan se, at jeg i stedet for at bruge en blyant, så har jeg markeret det med min kniv. På nogle funddele fra vikingetiden, der kan man se risemærker fra kniv, altså med små prikker, det er faktisk det er let for at se for mig. Så nu har jeg snittet ned til den markerede linje på den, eller de markerede prikker på den ene side. På den anden side, så har jeg en ryg tilbage, og den skærer jeg væk. Så nu har jeg en kvadratisk stilk, og nu laver jeg den til en ottende del, sådan lidt groft. Den fortykning her, den bruger jeg til at lave hovedet af navlen med. Det er den del af navlen, som kommer til at stikke uden for skibet. Det her lille hul markerer den færdige dimension. Det her materiale, som jeg arbejder i nu, det er helt vådt over. De næste par måneder, så tørrer det. Så ændrer den facon. Ikke meget, men lidt. Den er lidt stor i dimensionen op i den del af stilken, som skal igennem bordlægningen på båden. Når det tørrer op, så retter jeg det op, så det bliver helt rundt og fint, og inden det kommer i skibet. Til sidst så laver jeg lige en lille spids på den, så den ikke flækker, når jeg putter den i. Og lige sådan på hovedet tager jeg kanterne af, så jeg ikke kommer til at slå kanterne af, når jeg slår dem i med min hammer ind i båden. Til de navler, som vi lavede før, skal man bruge nogle kiler i egetræ. Det stykke, jeg har her, er et stykke dansk stilke eller sommereg, og det er en rest fra skibets planker. Nogle af de små frakløvede stykker, dem bruger vi blandt andet til kiler og den slags. Og jeg skal jo bruge den til de navler, som vi lavede lige før, og de skulle jo have den her dimension på ca. 20 mm. Så derfor holder jeg den over her og tjekker, om den har den rigtige dimension, og så passer den. De kløvede stykker, ligesom navlerne, har alle deres fiber intakte, og de bliver super stærke, og de er jo meget let at arbejde med. I kan se, at jeg kløver stykkerne ud, og jeg kan forarbejde et større stykke uden sav. Jeg kløver det hele ud, og så til sidst hugger jeg med økser og skærer med min kniv, og så laver jeg kiler på den måde, ligesom vikingerne gjorde. Det er starten på kiler til de navler, som vi lige har lavet. Sådan noget som kiler og små detaljer har man meget af at lave færdigt, mens det er vådt, og så er det meget lettere at skære i, og så lader det tørre efterfølgende. Det her det er en typisk udformning af en kile fra Gislingebådens fund i egetræ, kløvet i og med den her lille ryg. Sådan her ser de ud på fundet fra Gislingebåden. Til sidst så tager jeg kanterne af toppen på det lille emne her, sådan at når jeg slår dem i, så kløver jeg ikke stykkerne af. Jeg begynder ikke at hugge emnet over her, for jeg risikerer at kløve min navle. Og det er ligegyldigt, om jeg har lidt ekstra materiale her, for jeg har brug for noget materiale til at kunne håndtere min kile, mens jeg laver den. Det er utroligt let at lave med skebord. Man kan sige, at skebord er selvfølgelig langsommere end moderne bord. Til gengæld så ligger der mange flere arbejdsprocesser i boringen. Man kan spare en masse arbejdsprocesser ved at bruge et skebord frem for at bruge moderne sneglebord. Man kan bore direkte ud gennem bordet.
uden at det flækker op. Så der er mange fordele ved at bruge skæbordet. Og så er det selvfølgelig originaler, der er god formidling. Nu har jeg boret den første del af hullet her. Og jeg placerer min navle her, som den har været placeret på den oprindelige gislingebåd. Den er placeret cirka her, og det er den på hver boregang, altså cirka 5/4 tomme over borenakken. Så man placerer de navlerne, når de monterer bundstokkene, dem der har de bådbygger, der har lavet den oprindeligt. Det jeg jo skal montere, det er trænavlen, den er i fyr, og kilen, den er i E. Der er der en bundstok til masten, som allerede er monteret. Der er en kile i, og man kan måske se, at hullet er en lille smule ovalt. Nu sætter jeg mit skæbord ned, og så viser jeg, hvordan jeg laver det her lidt ovale hul på indersiden. Nu har jeg mit hul i mit bord, og nu skal jeg lave plads til hovedet i trænavlen. Jeg tager altså lidt af her på ydersiden. Jeg lader den ikke udhuler den ikke i den her façon, men i sådan lidt skråt. Og det gør jeg for, at jeg efterfølgende, så får jeg en langstrakt flade op til min navle. Sådan, at det ikke er sådan et lille kort og ret skrøbeligt hoved. For der sker nemlig det, at når bordet her, som er næsten tørt, og bundstokken, som efterfølgende tørrer, når det hele så suger vand, så udvider det sig. Og hvis man laver den her del af navlen for krab her, så kan den faktisk trække hele hovedet af navlen af. Og det vil jeg selvfølgelig gerne undgå. Som I måske kan se her, så har jeg lavet et lille mærke på min trænavle. Det gør jeg bare sådan der. Grunden til at gøre det, det er, at hvis man nu følger årene, ser her i enden af trænavlen, så kan man se, at årene de står sådan lodret den vej her. Træ giver sig i tre dimensioner. Over langs giver den sig næsten ikke. Radiært her, der giver den sig mellem 3-7%. Og cirkulært, altså den vej her, som kniven vender, der giver den sig mellem 7-14% cirka. Det betyder, at når den her tørre trænavle, den suger vand, så vil den udvide sig den vej her, og lidt mindre den vej her. Hvis man ser på hullet, så er der boret et rundt hul nu i et tørt bord. Det runde hul vil blive ovalt, ligesom trænavlen vil blive oval, når planken suger vand, altså kommer under vand. Det vil sige, at hvis jeg ikke vender trænavlen rigtigt, altså den vej her, hvor årene udvider sig mest, og monterer den sådan, at mit hul vender op, og min åre i trænavlen vender den vej, altså den vej, hvor den giver sig mest, så vil den blive læk, altså der vil komme vand ind, når planken den begynder at suge vand. Og derfor har jeg markeret alle mine trænavler med et lille hul, sådan at jeg sørger for, at den måde, som navlen arbejder på, når den bliver våd, og den måde, som bordet arbejder på, når det bliver vådt, det arbejder sammen. Nu har jeg dyppet min trænavle i noget linolie, for at den glider lidt bedre ind i hullet, for jeg skal jo have den ind nu, men ud bagefter. Nu har jeg haft min trænavle slået i en enkelt gang, og I kan se, at hele vejen rundt her, der er der fine mærker af bordet, altså planken her, som klemmer om trænavlens hoved. I kan se, at linjen er godt langt strakt, det vil sige, at det bliver et meget solidt hoved i forhold til det her med, at det hele udvider sig, når det får vand, og der vil komme super meget pres på den her del af trænavlen. Nu skal jeg have lavet et hoved på trænavlen, og det gør jeg sådan her. Nu har jeg lavet mit hoved færdigt. Mit hoved det skal selvfølgelig være rimelig pænt rundt. Det bliver pænere og rundere, når man får slået på det her, så det glatter sådan lidt på det hele. Men derudover er jeg opmærksom på, at det er robust hoved, det vil sige, at her der laver jeg ikke vinklen for skrå den vej, men at den er ret rejst den vej. At linjen her er lang, sådan at hovedet her ikke kan trækkes af. Jeg har mit hul, der viser min orientering af navlen, og derfor kan jeg slå den i nu. Jeg smører mit navlehul med det her tjære. Nu skal jeg have en til at hjælpe mig med at sætte kilen i. Jeg kalder lige på Asger, og så kommer han og hjælper mig med at montere navlen. Jeg er klar. Så smører jeg den med lidt linolie for at imprægnere indtræet.
giver den lidt tjære ovenpå. Og så er den færdig.